Lasse, din yndlingssang fra Sydsiden, hvad er det for en? Ja, der er jo der er et par stykker at vælge med. Jeg tror, at spillersangene der, synes vi nok alle sammen, at Simon var rigtig god. Den var også, også god i går. Nørs var også rigtig god, da han var her. Jeg synes, at sangene de synger. Jeg synes faktisk, at det er nogle af de nye, der er kommet også. Jeg tror, de er kommet den her sæson. Det er i hvert fald første gang, jeg hører dem. Men stoltheden er kolossal, og selvfølgelig også en fed sang, især da den blev sunget sidste år til Derby. Så den synes jeg er lidt speciel, og ja, jeg synes, det er meget fed. Men den her, en af de nye sange, der er kommet i år, det er den her med, at ingen i Brøndby tuder, men man stiller op igen. Er det også en, I kan relatere til efter sidste sæson? Selvfølgelig er det det. Jeg tror, første gang blev sunget, var vel første kamp, var det ikke i Randers? Jeg tror i hvert fald de fleste fangede den, ikke? Der er så mange danske spillere, der jeg tror selv ikke, men de fleste af os, jeg tror godt, vi kunne relatere til den og tage den med os, og jeg synes, det er fedt, når vi kommer ud til opvarmning, og den ofte er den første sang.